DF fylder 25 år. Unægteligt. Og I har historisk dårlige meningsmålinger. Prøv at ramme klub 27. Jeg ved ikke, hvad det er. Politikerne har haft en lang sommerferie, og jeg har virkelig savnet dem. Men nu er de endelig tilbage. Jakob Ellemann er i øjeblikket sygemeldt. Er I lettet over, at I endelig har fået en forklaring på, hvorfor I har en så fraværende formand? Vi har en rigtig stærk formand, og jeg er stolt af, at Jakob Ellemann er vores formand. Tror du ikke godt, vi kan få lov til at tale med mikrofonen? Altså, P3 har jo en ung målgruppe. Søren Pape, du har tidligere ikke afvist at være Blå Blok statsministerkandidat. Og samtidig så ser vi lige pludselig, at Jakob Ellemann bliver indlagt på hospitalet. Synes du ikke, det virker lidt mistænksomt? Radikale Venstre, de er så politisk korrekte. Skal vi ikke fuck lidt med det? Hvad er det her? En pære. Hvad er det her? To flasker. Kan du klippe det sammen? Pære. Pære. Føj for helvede, hvad kalder man sådan noget? Det er så dårlig stil, Søren Pape, det der. Okay. Jamen bare det der med Jakob Ellemann. For helvede, altså. Aslan? Aslan, et nyt år. Hvordan kan du få livet som politiker tænkt sammen med en hovedrolle i Narnia? Hvordan er ja, det er også svært, det der, der bliver hedder en fra alle sider, ikke? Pjotr Dyr bliver kritiseret for slet ikke at gå hårdt nok til regeringen. Hvor meget modspil vil I give regeringen på en skala fra Grisling til Peter Plys? Åh, ja. De er jo interessante begge to. Liberal Alliance er et blåt parti. Ja. Og I hedder LA. Det kan du tro. Kan du ikke regne ud, at det vil ende helt galt? Ja, alle ved jo, det er en tabersmøg, det her. Ja, det er faktisk. Det er en rigtig prulsmøg. Hendes kongelige højhed. Godt folketingsår. P3. Det er licens. Det er møgdyrt, men du får noget ud af det, hvis du er subscriber til YouTube-kanalen P3 Satire.